rigtig glædelig jul. Glædelig jul fra FTZ Marketing. Glædelig jul fra FTZ Salg. Glædelig jul fra FTZ E-commerce. Glædelig jul fra FTZ Plus. Glædelig jul fra FTZ's kantine. Glædelig jul fra FTZ Lager. Glædelig jul fra FTZ. Glædelig jul fra FTZ Varmotalt. Vi her fra Indkøb ønsker jer alle sammen en glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Fra Kost og Skoffe. Ja. Glædelig jul fra alle os. Fra TSL Olsen. Rigtig glædelig jul. Også her i OE. Glædelig jul fra OE-afdelingen. FTZ. Glædelig jul. Glædelig jul fra FTZ Reklamation. Indkøbsafdelingen ønsker selvfølgelig også en glædelig jul. Glædelig jul fra FTZ IT. Glædelig jul. Glædelig jul.